For mig der er indretning en måde at skabe ro for sig selv derhjemme, så man kan slappe af, når man kommer hjem. Det er den tilgang, jeg har til det, når vi har indrettet butikken her. Og det er også den tilgang, jeg har, når folk kommer ud og spørger til en stol eller en sofa. Det er vigtigt for mig, at vi får skabt et roligt rum til folk derhjemme, hvor de kan slappe af. Hvad betyder indretning for dig personligt? For mig personligt er jeg rigtig glad for gamle klassikere. Jeg er rigtig glad for at have personligt udtryk derhjemme. Jeg mixer det med forskellige ting. Fundet alle mulige forskellige steder. Nogle vil sige, at det måske er lidt for farvet, men jeg synes, det er sjovt at kunne vise sin personlighed frem i sit hjem.